Glem mig ikke. Glem mig ikke, fordi jeg var en fejlfri version i din historie, men fordi vi gik side om side i skyttegraven kaldet kærlighed. Hold på mig, som jeg var den sidste regndråbe i ørkenen, der længes efter den udtørrede jord i dit hjerte. Når du er borte, vil min hvisken cirkulere omkring månen som en serenade fra stjernerne, der bringes tilbage til dig. Glem mig ikke, for jeg bærer dig i mig, skåret ind i min sjæl som et tidløst digt. Glem ikke alle de stunder, hvor vores sjæle telepatisk kommunikerede med hinanden. Glem ikke vores dybeste samtaler langt ud på midnatten. Glem ikke vores rensende kys, efter vi var triste. Til tider var vi defekte, men smukke i vores fejlbehæftede natur. Åh kvinde, vi var rigtige i universets hjul. Vi er overlevere, du og jeg. Glem aldrig at bære et stykke af os i dig.